Ja, så er der gået en 10 minutters tid, og så må vi jo prøve at se, om den virker nu. Så jeg stikker batteriet i igen. Og vender den op. Og sætter noget strøm til. Så må vi se, om det har hjulpet. Så er jeg ikke ligeglad, om det har hjulpet eller ej, fordi det her, det skal man jo ikke sidde og gøre på en ny PC en gang imellem, fordi den ikke lige gider at vise noget på skærmen længere. Vi tænder. Og skifter lige til Windows. Tror. Det er jo ikke til at se, hvad jeg laver. Der er ikke sket noget på skærmen. Der sker ikke en skid, men nu har jeg også genstartet den så mange gange, så jeg ved ikke, hvilke dialoger den står med for at fortælle mig, at der skal jeg åbenbart repareres, eller et eller andet sådan sidste genstart ikke forløb succesfuldt. Okay, den arbejder på et eller andet. Så på skærmen helt sort, og nu grå igen. Ja. Nå, okay. Jamen, så kan vi da høre, at Windows er startet op. Men det kan jeg ikke bruge til så meget, når jeg ikke kan se, hvad der er på. Og så kan det egentlig godt være, at der er forskellige tryllerier, der kan få det til at fungere igen, indtil næste gang det går galt. Men det er jeg faktisk ligeglad med, fordi det skal jeg ikke sidde og gøre for at få min nye PC til at virke. Så det må være en ommer.